alle sammen, og velkommen tilbage til vores kanal. I dag der har jeg tænkt mig at lave en video, som har været efterspurgt, og det var også en video, som jeg lavede sidste år. Og det er altså et julegave-haul. Jeg synes selv, det er mega sjovt at se. Jeg ved ikke, hvorfor man er så nysgerrig for at se, hvad andre har fået, men jeg synes i hvert fald, det er mega sjovt at se. Og så bunder det nok også lidt i, at jeg har fødselsdag her den 8. januar. Det er lige om lidt, og det er meget tæt op ad jul. Og derfor så har jeg også ligesom brug for at få lidt inspiration. Så derfor så er det meget fedt at se, hvad andre har fået julegaver, så kan jeg nemlig få lidt inspiration. Jeg er super, super taknemmelig for alle de gaver, jeg har fået. Jeg har fået nogle vildt lækre ting. Jeg har både fået pynteting til værelset, som jeg har ønsket mig. Og så har jeg også fået den vildeste gave, som jeg slet ikke havde forventet. Det kom som den største overraskelse nogensinde. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med videoen. Hvis jeg starter med det, jeg har fået af min kæreste, så har jeg fået nogle ting, som jeg ønsker mig til mit værelse. Jeg har forelsket mig lidt i et mærke, der hedder Ahoy. Ahoy, det er et mærke, som laver en masse fine ting til indretning. Han laver små nipsting, og han laver vaser, og skåle, og krus og kopper. Han laver alt muligt. Og de er vildt, vildt, vildt fede. Det er lige min stil. Det er unikt, det hele. Der er ikke én eneste ting, der ligner hinanden. De kan ligne hinanden lidt, men glasuren er ikke det samme. Lige præcis den vase, man for eksempel har fået, den ligner ikke nogen af de andre. Og det synes jeg er mega fedt. Så jeg havde ønsket mig nogle pynteting fra ham af. Den første ting, jeg har fået af min kæreste, det er den her mega flotte vase fra Ahoy i samarbejde med Kaler. Og den er så flot. Den er så smuk. Den ser sådan her ud. Den er lyserød. Min yndlingsfarve. Den er sindssygt, sindssygt flot, og man kan også få den i gul og en grøn og i forskellige størrelser. Den er så smuk. Den er jeg mega meget så glad for, at jeg har fået. Jeg tænker, den kan stå her og pynte i baggrunden. Af ham også, der fik jeg den her spøgelse. Jeg ved ikke, om I kan se den så godt, men der kommer close-ups. Det er en lidt sjov historie, fordi da jeg var på Island sammen med min klasse, der fandt jeg en butik, hvor der stod sådan nogle her keramikspøgelser. Og jeg faldt bare pladask for dem, og jeg måtte bare købe en med hjem. Jeg troede dog, det var et islandsk mærke, men har så fundet ud af, at det er et dansk mærke. Det var bare godt, for så kan jeg købe det herhjemme. Jeg ved ikke hvorfor. De er mega, mega sjove og pynter bare godt på værelset. Og der fik jeg altså den her blå spøgelse. Den er mega sød, har bare sådan en flot glasur. Den tænker jeg også lige, vi kan stille her om bagi. Af min moster og min onkel og mine to kusiner Solvej og Agnes, der fik jeg den her parfume, som jeg havde ønsket mig. Den er fra Clean og i duften Love Grass, og den dufter bare så godt. Jeg elsker generelt Cleans dufte, men den her, den synes jeg bare er lidt bedre end nogle af de andre. Den er 30 ml, og den dufter fantastisk, så den er mega glad for. Af min farmor og hendes kæreste Sten, der fik jeg det her nattøj, som jeg ønskede mig fra Gina Tarko. Og det er bare et mega sødt nattøj med det her flotte, flotte blomstermønster. Og så hører der også en overtop til. Den ser sådan her ud. Mega, mega flot. Jeg har egentlig aldrig haft sådan et sæt nattøj, inden der var mindre. Så det er mega fedt at have et, der matcher sammen. Det har jeg ikke haft i rigtig lang tid. Så det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Hvis vi så kommer til den gave, der virkelig kom bag på mig, og jeg selv ikke havde ligesom forventet. Hvis jeg ser min juleaften-vlog, så fortæller jeg faktisk også gaven der. Den her gave, den er fra min mor og far og min fars kæreste Lily. Men af dem, der fik jeg intet mindre end billetter til Sam Smith. Ej, jeg er så glad. Jeg er sindssygt glad. Min søster Helena og jeg, vi elsker Sam Smith, og det har vi gjort i rigtig, rigtig lang tid. Hans sange, de er jo bare, altså stort set alle hans sange er fantastiske. Han er en af de få kunstnere, der virkelig kan røre mig, og det der med, at hans sange, de er så, de er bare så smukke. Og så det der gospelkor, der også nogle gange er indover, jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er mega smukt. Så da vi ligesom fandt ud af, at han kom til Danmark, så skulle vi jo selvfølgelig have billetter. Vi sad med en masse computer for ligesom at være sikre på, at vi fik de her billetter, men det er noget, vi ikke de blev udsolgt sådan her, og der gik et eller andet galt med siden, man kunne købe dem ind på, så det var mega nederen. Så min søster og jeg, vi prøvede ligesom at finde billetterne gennem DBA, og så tilmeldte vi os konkurrencer og skrev os op på venteliste. Men så fik vi dem i julegave, og det er så fedt. Men det her, det er et VIP-arrangement, hvor vi får middag inden koncerten starter, og så får vi ligesom også lov til at høre ham. Hvis I så Helenas vlog fra lille juleaften, så kunne I også se, at hun fik den her, og det er så fedt, at vi tre kan komme ind og se det sammen og få den her oplevelse. Det er fantastisk. Da jeg fik den her gave, der kunne jeg slet ikke forstå det. Jeg begyndte bare at blive så rørt over det. Og jeg kan slet ikke takke mine forældre nok. Jeg ved ikke. Det lyder lidt voldsomt, men jeg ved ikke hvorfor. Det gør mig bare så glad, at jeg kan komme ind og se Sam Smith. Det er så godt. Jeg glæder mig så meget. Og Helena og jeg og ses. Vi skal nok bare få en fantastisk, fantastisk dejlig aften. Af min mormor og morfar, der fik jeg også noget inden fra Ahoy af. Og det er to vaser.
Den første, det er den her lille gule vase, den er så fin. Den så bare sådan her, det er noget gul glasur, og så er det sådan lidt anderledes. Jeg ved ikke, hvad sådan noget her hedder, det her, den er lavet af. Men den er mega, mega fin. Og sammen med den, der fik jeg den her vase. Den er lidt større og er i sådan noget grønt glasur. Og den har en mega flot kant hernede. Den er sådan lidt tykkere, og det ligner bare sådan noget krystal. Den er så flot, og det ser så flot ud sammen, når de står ved siden af hinanden. Så dem er jeg mega glad for, at jeg har fået. Og af min kærestes mor og far, der fik jeg det her gavesæt fra Maybelline. Det er min yndlingsmascara. Det er Maybellines Last Sensational Last Multiplying Mascara. Og så er der en mascara, der hedder sådan en eyeliner til. Jeg er ikke en eyeliner, og jeg ved ikke, hvordan man lægger det, men det er meget fedt at have en, hvis man nu tør kaste sig ud i det. Så den er jeg mega glad for, og jeg er faktisk lige ved at løbe tør for den her mascara, så det er jo fantastisk, at jeg har en backup. Og jeg tænker faktisk også, at jeg vil vise jer det, jeg har fået i adventsgave. Min mormor, hun giver os stadig adventsgaver, selvom vi er snart 20 år. Men hun kan simpelthen ikke lade være. Så jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil vise jer, hvad jeg har fået der. Jeg har blandt andet fået den her computertaske. Den er så flot. Min mor, hun er mega god til at strikke og hækle. Det er der helt sikkert mange af jeres mormødre eller farmødre, der er. Men hun har altså hæklet, eller strikket, det ved jeg ikke. Hæklet, tror jeg. Den her computertaske i den flotteste rosa farve, som jo er min yndlingsfarve. Og så med sådan en her læderrem. Ja, det er bare til min computer. Og så lukker man den bare sådan her med en magnet. Den er så flot og så fin. Min søster, hun fik en i grå. Den er også super flot. Og så synes jeg også bare, at den er helt vildt pæn. Jeg synes ikke, jeg har set en computertaske så pæn før. Så den er jeg mega, mega, mega master glad for. Med computertasken, der fik jeg også de her touch-handsker fra Pieces. De er mega smarte her til vinter, når det bliver koldt, eller når det er koldt. Men ligesom både kan have handsker på og bruge sin telefon. Jeg ved, jeg kommer til at bruge dem rigtig meget. Jeg havde nemlig mistet mine fra sidste år, så det er mega, mega nederen. Men nu har jeg nogle nye. I anden advent, der fik jeg det her gavesæt fra Clarence Clavins. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Og det er bare tre håndcreme på den her størrelse. Der er 30 ml i hver, og så er det i forskellige dufte. Der er i noget lime, og noget grapefrugt, og noget mandariner. De dufter simpelthen så godt, og har sådan en dejlig, let duft, og ikke sådan en kraftig en, hvilket jeg synes er mega lækkert. Og så er de bare sådan en perfekt størrelse. Den er ret smal, så den passer lige ned i skoletask, og fylder ikke særlig meget, eller i håndtasken. Men ja, det var faktisk de gaver, jeg fik. Jeg synes virkelig, jeg har fået nogle fantastiske gaver, og jeg er bare så glad og taknemmelig for dem. Og jeg skal nok prøve at linke til de ting, jeg har fået, hvis nu I selv kunne tænke jer at købe dem. Så hvis jeg kan finde ting, så vil det være linket ned i beskrivelsesboksen. Men ja, jeg håber super meget, at I kunne lide min video, eventuelt fik lidt inspiration, hvis der sidder nogen ligesom mig. Der er fødselsdag her i januar måned, så kunne det være, at I fik lidt inspiration til, hvad I kunne ønske jer. Og så håber jeg, at I alle sammen har haft en fantastisk dejlig juleaften. Jer, der holder det, og I fik nogle dejlige gaver og hygget med familie og god mad. Og så vil jeg ønske jer rigtig godt nytår, og jeg håber, at I kommer godt ind i det nye år. Det var faktisk alt, jeg havde at sige, men jeg håber, at I har det rigtig dejligt, til vi ses igen i næste video.